Hvad gør vi, Eske? Jeg tror, vi skal snakke grundlæggende omkring den idé med at lave en fællessang på fredag. Vi har lidt ud af kontekst, så nu vil vi bare... Altså, vi det var meningen, at vi skulle sidde af sådan af panik, eller hvad man skal sige. Ja, det er. At nu er det mandag, og det er på fredag, der skal være noget. Okay, så er det, vi skal nu. Det er at gå hjem og arbejde. Ingen bong. Nej, jeg er fandme... Jeg er ikke tryg ved det her projekt. Det kan jeg godt mærke, og det gør mig også stresset. Vi vælger jo sådan det der. Jo, det gør vi. Vi har en folkelig kategori her, og så har vi en anarkistisk kategori. Så har vi lidt psykologi her, og så har vi lidt arkitektur, og så er der sådan en masse, som vi ikke rigtig ansvar til alle. Hvad nu, hvis vi får 10.000 mennesker til at stå i en gade og tænde lighter hver, så må man kunne mærke varmen? Hvad med for 10.000 mennesker til at omringe København hånd i hånd? Skal vi ikke holde os til sammen? Jo, jeg er frisk på sammen. Så må vi knække den ud, så der ikke er noget at gøre. Vi må bruge vores hoved til det. Altså problemerne ved sang kan være, at folk ikke kan huske det, og så skal vi til at på en eller anden måde at formidle alt det, de skal synge. Ja, vi kan jo ikke engang selv finde ud af det. Men der findes jo millioner af måder at udtrykke sig på, ikke? Ja. I hvert fald 1000. Altså fløjt og brumme og nynne og... Vi var sammen med 15 andre damehippier og sveje i vinden. Jeg tænker, ellers så siger man, at det er stadig den sang, vi holder fast i. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan det skal markedsføres, og hvordan det så skal løbe af staten. Hvis jeg hopper helt tilbage til, hvad morgensang er, så er det noget sundt, som alle skal prøve. Og det vil jeg gerne. Altså, det er så ekstremt simpelt. Måske er det der er svært for mig, at det er så utroligt simpelt. Man skal bare stille sig op og bede folk om at synge. Solen er så rød, mor, og skoven bliver så sort. Nu er solen død, mor, dagen gået bort. Ræven går derude, mor, vi låser vores gang. Kom, sæt dig ved min gudemor og syng en lille sang. Altså, Du synger på den her gang. Ja. Vi er nået til tredje vers. Hvorfor bliver det nat, mor, kold og bitter vind? Hør den lille kat, mor, den miaver og vil ind. De tager en til sang, en anden en. Jeg kan ikke følge med i det til. Ja, okay. Jeg tror, vi synger for hurtigt, vi har fået ud. Så har vi en anden en, Eske. Skal vi synge? Hvad er det for synge? I Østen siger solen nok. Guantanamera. Er I klar? Det er danske sange. I Østen stiger solen op, den spreder guld på sky. Går over hav og bjergetop, går over land og by. Det er fordi, vi er ved at lave en gave til København. Og det har vi haft 3 uger til. Nu er det på den sidste uge, hvor vi skal vælge, hvilket projekt det skal være. Og vi har besluttet, at det skal være noget med sang. Det er noget, som danskerne kan lide. Og det er noget, vi kender. Vi har en stor sangskat. Ja. Og det skal røre sjælen og kroppen. Hvor I synger med? Hvis vi synger sammen, så kan vi. Hvad blev vi enige om? Vi blev enige om, at vi skulle en masse, men det skulle vi så ikke alligevel. Ja, vi kan jo lige opsummere fra i går, at det var jo ren nedtur, fordi vi fandt ud af, at den der morgensangsting, som vi ville promovere gennem radioen, den var lavet samme tid sidste år. Så det er jo ikke særlig skægt at lave noget, som andre har lavet helt magen til.